Langt væk igen. Er du ned? Hallo. Tobias? Yes. The video is very funny. I like this. Very good. Ti, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sæt i gang! But let's see. I guess we will find some fish today. Den hopper af, og jeg får den der lige bær. Du kan ikke filme, hvis jeg får det i hovedet. Jo, så bliver det godt. Så ryger du i YouTube, det er der ikke tvivl om. Du finder en puslespil. Jeg kan bare sidde her resten af tiden. Ja, jeg vil ikke ind. Nej, så er det rigtig fint. Vældig. Ja. Det er ikke lidt kilo i hvert fald. Nej. Okay. Ja. Det er fint. Er en tilfreds fisker? Ja, det er i hvert fald. Og jeg har ikke fisket så meget i år endnu, men den første jeg har taget. Tillykke med den. Jo tak. Fin fisk i hvert fald. Ja. Mark, where's your fish? Og du har taget fisk også? Jeg tog lige en enkelt, ja. Også en fin fisk. Den kan jeg forlænge op. Den første fugle, og det var det, den skulle have. Ja. Lyserød blue. Det er også hjemsted for Pink Ladies. Det må vi sige. Jeg dykker den bare for at gøre det vådt. Fuldfætter den her. Kom med kolen. Lille hissig sat. Den har bare stået rundt herude og ikke lavet noget helt andet. Ja, det vil jeg gerne.
Den troede lige, den kunne. Tak for det. Jeg har fat i det. Det var Quantum propelfluen. Yes. Med anis. Hvilken fisker har du hugget den der fra? Det går nu lige ved at være ikke? Ej, det var da en fin fisk, du fanget. Jeg tror, det var den, der var efter før. Men jeg har haft en mindre. Så må du få den på land. Det kommer nu. Ja. Over 1 kilo. Over kiloet. Er det over kilo, tror du? Okay. Men en fin fisk. En fin fisk, en god vej. Den er rigtig god. Så er det lidt at komme til Jylland efter alligevel. Ja, trods alt det, ikke? Ja, men... Det er jo spået lidt om i forvejen. Knæk og bræk. Jo, tak skal. Akvariefisk. Det er godt til akvarium, det her. Kæft, hvor det kæmpe. Hvor er det hen? Ja, jo, skal lige passe på de rør der. Ja, det kommer lige lige. Tag lige en lille. Bare tag den her, for måske det er nemmere. Hvor mange har du fanget? En? Det skal du godt nok. Hvad? På flue. På flue. Gul flue. Der er blevet fanget på lyserød flue. Okay, jeg har lige sat gummidyr på nu. Du har lige gået glip af en kæmpe fight. Har du fået noget fisk, eller hvad? Ja. Jeg stod og ventede på, at du kom og det hele. Ja, det må sgu undskylde. Jeg ville så gerne have været på. Så må du lige fange en mere. Optager du den kilo, ja? Ja, det kan Mens jeg man. står og snakker. Ja, ja. Skal du ikke gøre det? Jamen, det kører bare. Hvad nu, hvis du så har fået en fisk lige midt i det hele? Det vil være dejligt. Du har ikke fået dynamitstængerne frem endnu? Nå, men det er da... Det er tæt over. Det er tæt over, som de siger ude i byen. Har du fået en lille sild på? Ja, en lille sild. Det er kraftigt takket ved dig, det her, Pali. Er du klar over, hvor mange fisk jeg har mistet bare på grund af, at jeg ikke har stoppet med min prop, så den kunne løbe med linen? Den er ikke træt endnu i hvert fald. Fuck, den er flot, den her, mand. Det var da sygt. Det er det, vi elsker ved at fiske. Det er noget, jeg fanger med. Skal vi have en hånd? Ja, det går. Det går. Håber jeg da.
Jeg er helt roligt. Kom nu her, lille bæst. Jeg er ikke eneste miste nu. Hvorfor har jeg ikke større net med? Nogen der har et større net, jeg kan låne? Det kan godt være det. Det kan godt være det i. Længere. Sådan der. Jo. Sådan. Sådan. Satan helvede, mand. Ej, det er fint størrelse. Nej, den er fin, mand. Ja, det skal nogle pæne fisk, de har her i Vesternæbel. Ja, det er 4,5. 5. Jeg tror ikke, det er en 5. Det er 4,5, ja. Det er en ny rekord alligevel, må jeg skulle sige. Tillykke med. Jo, tak. Altså giver det lidt. Den napper lidt på grillen, så man kan få lov til at sætte en lille base på. Ja. Men ikke til på land. Nå. De er der i hvert fald. Skal vi prøve det igen? Det var dejligt. Ja. Jamen, jeg fik godt at vide, der var en herinde, der havde fisk på. Ja, den har også været efter den 3 gange. Så er det 2 gange 3. Samme område, ikke? Ja. Og den bare nappe. Den ene gang tog den hele bækken, og den anden gang tog den kun det halve. Prøv lige igen. Var den der til. Fedt. Sådan her. Ja, det er sjovt nok, når de... Jamen, så er man også mere på lakridserne, ikke? Fordi lige snart du bare tilnærmelsesvis er noget, der ligner et dumt, ikke? Så springer man jo fanden op af stolen, altså. Men den havde slugt den næsten helt ned til bylderne. Jeg synes, det var ham, der var så tosset for at skulle fiske så meget. Jeg har ondt i ryggen. Nå. Skulle der være, at han kun skulle fiske 3 timer? Mærker I noget? Ikke lige nu, men jeg har da taget den pæn i. Flot fisk. Den er ikke så ringe endda. Så skal du bare have et par stykker mere. Ja, Så er du med i toppen. det skal jeg. Ja, hvor fanget dig? 3 stykker. Du har fanget 3 stykker. Kigger vi lige herunder. Åh, pæn fisk. Nej. Men stadig 1000 point for fisk. Jo. Tæller et kilo, ikke? Knæk og bræk. Du har også fået 3. Nej, jeg er ikke de 2, der ligger der. Jeg har lige taget den på 30 sekunder siden. Okay. Jamen, på mousetail. Ja. Super. Den er fint. Jamen, knæk og bræk. How many fish? One brown trout. 1 brown trout. Yes. Yes. Not the most, but the beautiest one today. Gib mal Pfötchen. Gib mal dein Pfötchen. Futter. Nee. Futter. Gib mal dein It's a hand. Hier, fein. Hier. Nico. Fein. You're a hungry one, huh? Hvis fisken laver noget vildt, så svømmer man ikke lige ind i nettet. Bare lige sådan.
Kom jeg også. Hvad så, Mester Bylok? Hvad så? Brænder du med første præmien i dag? Det gør jeg ikke. Men vejret er godt, og det regner ikke. Ja, men den sidder på min. Bei dir dran. Warte, ich mach los. Mach du den? Mach du weiter. Das habt ihr das? Bare lad den løbe. Bare lad den løbe. Bare lad den løbe. Bare lad den løbe. Altså. Det der, så du går i. Sindssygt stor tang. Den er i hvert fald den største, jeg fangede. Det var ikke størrelsen, det gik efter den. Det var da mit pis. Kommer han med? Ja. Das war hier, ne? Ja. Så er han væk igen. Er du ned? Er du? Ja. Sauber. Herzlichen Glückwunsch. Klasse. Hier. Oh, warte. Hold. Ja, super. Den kan ikke se slå ihjel med den her lille... Ej, kan du lige lade være? Tommy. Få den op i en af. Cool, hva'? Ah! Den er sgu da pænt. Den er ikke død. Skal jeg lige... Ja, giver du. Kan du dappe den? Den er satme ikke stor. Den dapper den indrettet til 1 kilos fisk. Sådan. Og så kører jeg. 1, 6, 7. Og hvad hedder den næste i rækken? Martin. Ja. Hvor mange har du? Der er 2. – 670 gram. Okay. 403. Ikke? Ja, vent lige lidt. Ja. Michael Pedersen, jeg har det her. – 329. – 504. Ja. Det skal du ikke stå med for længe. Nej. Jeg kan godt mærke, at jeg går til muskelsvind. Og hvad hedder du? Mads Ramsøj. 154. En 5-9. Masse fisk nummer 2. Hvad er det på større? Yes. Og hvad hedder du? Mathias, Nej, jeg kan ikke finde dig. det er for Billok af. Billok. Ja, og hvor mange har du? 2. 1, 6, 3. Det kan den egentlig godt. Jeg er mere spændt på den der. Ja. – 346. Det var du heldig at komme ud over, hva'? Og hvad hedder du? Han er på vej ind. Det kan vaskes af igen. Nej, jeg kan ikke finde dig. Vent lige lidt. Jeg kan ikke finde dig. Her var den. Jeg har den. Jeg står ellers lige her. Ja. 202. Op i polen.
202, sagde du. Nu læser du rigtigt, ikke? Det gør jeg. 224. Vi er gået i samme karter. Det var søskende.